København, en by med mere end 1 million indbyggere. Og med en lang og levende tradition for at cykle. I årene mellem 1950 og 1975 glemte myndighederne vores nationale transportform til fordel for det nye transportmiddel, bilen. Første del af denne film blev skabt for 10 år siden for at minde myndighederne om det glemte flertal, cyklisterne. Anden del blev skabt 10 år senere for at fortælle om de resultater, der blev opnået i løbet af 10-året. Der har man ikke indtrykket af, at bilisterne husker, at man er der. Man bliver tit presset helt op i kantstenen, og jeg har også oplevet at måtte køre over kantstenen nogle gange. Hvis man ikke lige er så heldig at komme ind i en flok, som ligesom kan hjælpe til med at holde bilerne ude, så kører man altså med livet i halsen, men det er alligevel at foretrække i stedet for at sidde i bussen. Den er altså temmelig frygtelig. Selvom gaden er ensrettet, og man kunne tro, der var plads til os alle sammen, så er gaden alt for smal til al den trafik, og man bliver presset ud i kantstenen af de store busser og de store biler, der kører der. Når man så endelig er kommet ud, så er man temmelig nervøs, fordi man kører simpelthen og håber bare på, at man kommer helskindet hjem. Ja, jeg kører tit sådan og tænker på, om jeg overhovedet kommer hjem før, for man er altså bange for at tage fyren. Og især her, når man er gravid og kører med mave på, bilerne er for dominerende. Jeg føler mig ikke sikker og tryg, men jeg håber da, at jeg kan komme til det en dag.
Den utryghed, som cyklisterne føler på en lige strækning uden cykelstier og med mere end helt lokal biltrafik, den dækker over en reel risiko, og den risiko kan formindskes ved anlæg af cykelstier. Hvis ikke Knippelsbro og Amagerbrogade skal være en voldsom snæver flaskehals, så vil konsekvensen være af en cykelsti, at der skal være stopforbud, ubetinget. Og det medfører, at man ikke kan aflæse gods og varer og sætte passagerer af til de tilgrænsende ejendomme. Og det synes vi ikke er rigtigt. Det er et valg imellem, vil man have cykelstier, vil man have betjening af butikkerne, vil man undgå denne voldsomme overflytning af trafik andet sted hen, herunder den kollektive trafik. Man kan ikke få de tre ting opfyldt samtidig. Et af dem må skibes. Ja, jeg kommer ind fra bygpladsen og holder og skal over et kryds. Og der kommer så to biler, der holder henne ved at lyse der. Og der er en her, kører fint forbi. Og ham, der ligger på enerbanen, han sætter farten sådan op og tager mit baghjul, da jeg holder og venter på midterrabatten. Men der er det jo en bil, den har jo sådan set mere forret, end vi andre har. Så vi andre, vi har jo bare vant til, der er 10 lejlighed. Jeg lå på jorden der, ikke sant, da jeg får slået det ene ben i stykker og blev kørt på hospitalet. Så da jeg kom ind i forsikringsselskaberne, så siger de, ja, det er en autostrade eller noget i den retning, ikke sant. Så der har jeg tabt min ret. Og der sagde de til mig ind i forsikringsselskabet, har du været gående, så er du på erstatning. Men for det jeg var på knatter, så var der ikke noget at gøre. Fietspad er det hollandske ord for cykelsti. Og cykelstier ser man mange af i Holland, for Holland er et land med cykeltraditioner ligesom Danmark. Hollænderne har fundet ud af, at cyklen og cyklisterne fortjener noget bedre end at køre på den plads, der bliver til overs efter bilerne. Cyklen er en del af trafikken, og trafikkens problemer er ikke løst, før cyklisternes problemer er løst. Bilerne skaber problemer for cyklerne, men de kan overvindes. Det har den hollandske regering demonstreret i to byer, Hague og Tilburg. Der har regeringen givet penge til anlægget af to cykelruter, en slags motorveje for cyklisterne tværs igennem byen. Gaderne i Holland er hverken værre eller bedre end de danske. De er smalle og fyldt med biler. Nogle af de gader, der blev valgt til ruterne, blev bygget helt om. Omprofileret hedder det ingeniørsprog. Nogle steder bygger man om, så gaden får cykelsti i den ene side, for cykler i en eller to retninger. Samtidig ensretter man biltrafikken. Nogle steder får man plads til parkerede biler mellem cyklerne og den øvrige trafik.
Andre steder får bilerne lov til at køre forsigtigt på en smal sti i midten, og nogle steder får bilerne slet ikke lov til at være med. Når cykelruterne krydser gader med biltrafik, må man finde ud af, hvordan man bedst beskytter cyklerne. Under de store ringveje har hollænderne lavet underføringer for cyklerne. Sådan beskytter man biler på motorvejene. En cykeltunnel koster kun en brøkdel af en biltunnel, men billigt er det ikke, så det gør man kun på de største veje. Når cykelruten krydser en lille gade, klarer man sig med små forhøjninger, der skal minde bilisten om, at han skal passe på. Dem kalder hollænderne slumrende politibetjente. I de store kryds regulerer man trafikken med lyssignaler og med afmærkning på kørebanen. Man har både fodgængerfelter og cykelfelter. Der er 1,3 millioner personbiler i Danmark. Her holder der 75. Der er 2,5 millioner cykler i Danmark. Her holder der 75. De fylder ikke så meget, og syner ikke er så meget, men alligevel kører der på en almindelig hverdag næsten lige så mange cyklister rundt på vejene, som der kører personbiler. Der findes stadig cykelstier i de danske byer. I reglen stammer de fra den tid, da vi alle sammen kørte på cykel. Men i de fleste tilfælde kører cyklerne på den plads, som bilerne levner. Det kunne godt blive anderledes. Det kunne godt blive anderledes. Vi er cyklister nok til at bestemme det.
Der er gået mere end 10 år. København ligner stadig sig selv. Cyklisterne har stadig problemer, og de er stadig en udsat gruppe i trafikken. Men holdningen til cyklisterne er anderledes i dag. Der er sket forbedringer, ikke mindst de steder, der blev kritiseret i filmens første del. I Torpegade bliver der alligevel plads til biler, busser, aflæsning af varer og en cykelsti. Og butikkerne ligger der stadig. På Østerbrogade færdes cyklisterne på en nyanlagt cykelsti. I Lyngby nord for København er der fundet en løsning på problemerne. Sådan så der ud på Søtorvet i 1978. Og sådan ser forholdene ud 10 år senere. Og cykler tidligere måtte færdes mellem biler og busser i et uoverskueligt kaos, er indkøbsgaden bygget om efter de svage trafikanters behov. I mange ensrettede gader kan cyklisterne køre i begge retninger, uanset ensretningen. Her færdes cykler og busser fredeligt side om side, mens bilerne må køre udenom. Cykler kan transporteres med S-toget på de fleste tider af døgnet. Der eksperimenteres med brugervenlige cykelparkeringsforhold. Der skabes løsninger, der fungerer på trods af eksperternes skepsis. Det er et valg imellem, vil man have cykelstier, vil man have betjening af butikkerne, vil man undgå denne voldsomme overflytning af trafik andet sted hen, herunder den kollektive trafik. Man kan ikke få de tre ting opfyldt samtidig. Et af dem må skibes. Dette var en epilog til filmens Cykelmagt, men samtidig en prolog til en ny udvikling. For en mere menneskelig by, med mere mobilitet for alle grupper, med større sikkerhed, mere tryghed, og mindre forurening.